Og han sagde, at fandt aldrig glemmer. Ikke spor morsomt. Lad os se at komme afsted herfra. Det kan ikke gå for hurtigt. Bagheera, hvor skal vi nu hen? Vi skal tilbage til landsbyen, og det er lige nu. Jeg vil ikke med. Jo, du vil. Jeg bliver stående her. Du kommer med, om jeg så skal slæbe dig hele den lange vej. Jeg skal tage dig. Lad mig være! Hører du? Slip mig! Så er det nok. Jeg er helt færdig med dig. Fra nu af må du klare dig selv. Alene. Tænk ikke på mig.